Hvorfor er det, at så mange af os i sundhedsvæsenet, dem der burde vide så meget bedre, ignorerer den her tikkende sundhedsbombe, vi hælder i os for at klare en lang vagt eller en tung eksamensperiode? Vi kalder det brændstof, men hvad nu, hvis det i virkeligheden saboterer din krop indenfra på måder, du slet ikke forbinder med den der dåse, der giver god energi? Det er ikke helt din skyld. Systemet og markedsføring er designet til at få dig til at tro, at du har brug for det her. Og bliv hængende, for sandheden er mere ubehagelig, end du tror. Okay, det åbenlyse først. Sukkerindholdet er vanvittigt. Koffeinen er skyhøj. Det ved de fleste. Det giver et hurtigt kick og et efterfølgende crash, og det belaster din krop. Men stop lige en halv. Det er kun overfladen. Hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at måden disse ingredienser og de andre tilsætningsstoffer interagerer på, kan skabe langvarig negativ effekt på dit hjerte, din søvnkvalitet, dit stofskifte og dit mentale helbred. Effekter, som sjældent bliver nævnt med store bogstaver på dåsen. Hvorfor taler vi ikke mere om det i vores fag? Tro mig, jeg har været der. Min studietid. De første år med nattevagter. Der var energidrikke simpelthen en fast del af overlevelseskittet. Jeg kan stadig fremkalde den der metalliske, kunstige, søde smag blandet med lugten af udmattelse og hospitalsgangen klokken 4 om morgenen. Den der følelse af kunstig opvågning, at kunne presse sig selv lidt længere, det føles uundværligt, næsten som en professionel nødvendighed. Men så begyndte bivirkningerne. Ikke bare de forudsigelige crash med hjertebanken midt om natten. Den der underlige, summende uro i kroppen, selv når jeg burde slappe af. Søvnen blev dårligere, selvom jeg var monster udmattet. Jeg så det også hos studiekammerater og kollegaer. Pludselig gik det op for mig, da jeg dykkede ned i noget forskning om stress, inflammation og livsstilssygdomme. Det var ikke bare lidt sukker og koffein. Det var en kemisk cocktail, der aktivt modarbejder alt det, jeg som sundhedsprofessionel vidste var vigtigt for min langsigtede sundhed. Jeg følte mig ærligt talt dum. Og lidt forrådt af den kultur, der gjorde det okay at gamble med helbredet for at præstere lige nu og her. Det var en kortsigtet gevinst med potentielt massive langsigtede omkostninger. Så der har du den nøgne sandhed. Energidrik er ikke bare usunden. Det er en cocktail designet til at give et kortvarigt kunstigt boost på bekostning af din krops naturlige balance. De smadrer dit blodsukker, stresser dit hjerte og kredsløb voldsomt, forstyrrer din dyrebare søvn. Selv timer efter du har drukket dem. Og bidrager til en tilstand af kronisk inflammation i kroppen. En kendt risikofaktor for alt fra hjertesygdomme og type 2 diabetes til angst, depression og potentielt også kognitive problemer på sigt. Alt det her, det bliver ignoreret eller bagatelliseret, og det skyldes en blanding af vanetænkning, smart markedsføring og et presset system, der higer efter en hurtig løsning. Men at forstå problemet er nøglen til at finde en bedre løsning. Hvis du er nysgerrig på, hvordan du reelt kan håndtere træthed og øge din energi på en holdbar og sund måde. Få nogle strategier, der rent faktisk styrker din krop og hjerne, i stedet for at nedbryde dem, så er der heldigvis masser af veje at gå. Og en af dem er at klikke på den der abonner-knap og klokkeikonet, så du får en notifikation, hver gang jeg uploader en ny video. Og så håber jeg, at det her det gav lidt at tænke over. Hvis ja, så er det garanteret, fordi du godt kan lide at udfordre systemet og udfordre vanetænkningen, og det er lige præcis det, den her video den gør. Så tjek den ud, og jeg glæder mig til at vise dig den lige herover og vise dig, hvordan du kan bryde lidt mere med din egen vanetænkning.